så er det de sidste skridt før katedralen i Santiago. Og det regner, så er det svært at tro på Gud, når det har været tørt i de første 19 dage, og så stinke øse regner de sidste 2-3 stykker. En af grundene til, at jeg pressede sådan på de sidste par dage, og faktisk gik 3 dages marcher på en dag, det var, at jeg ville enormt gerne ankomme til Santiago på en søndag, fordi jeg regnede med, at sceneshowet så ville være endnu bedre, og jeg blev ikke skuffet. Mange måder, så var det fuldstændig som at være til præmieoverrækkelse efter et maraton. En ting, der skete, det var, at der blev læst op fra hvor mange nationer, der kom hvor mange mennesker fra hvilke byer, og nu var blevet officielle pilgrimme. Og det var mange, der var stuende fuldt i hele kirken. Egentlig så er det jo forbudt for danskere at tage på pilgrimsfærd efter et dekret fra renæssancen, der fortæller, at det er en katolsk uskik, som vi protestanter ikke dyrker. Med den slags dekreter tager man jo ikke så alvorligt i dag, selvom det faktisk aldrig er blevet omstødt. Så er vi lige i gang med en crash-test af kameraet. Heldigvis ser det ud, som om det virker. Santiago de Compostela. Navnet har altid været meget specielt for mig. Jeg vidste, det var slutningen af en meget, meget, meget lang mytologisk gåtur i historien. Så det var egentlig ikke et sted, jeg regnede med rigtig eksisterede. Jeg så det nok lidt på linje med Atlantis. Et sted, man ville blive meget, meget skuffet over, hvis vi så lå bare 3 kilometer øst for Næstved. Eller at Andeby var en integreret del af Disneyland. Men nu står jeg her midt i mytologien og må jo indrømme, at det er en by. Det er næsten som om selve regnen kommer fra Santiago. Det regner helt ubeskriveligt meget og hele tiden, og rigtig, rigtig irriterende. Er vi ved rejsens mål. 0,0 kilometer. Nu er det omkring en måned siden, jeg tog hjemmefra. Men denne her måned har føltes som det meste af et halvt år. Både på grund af min fars dødsfald og på grund af alle de prøvelser, vi har været igennem på denne her tur. Jeg glæder mig til at komme hjem, men det bliver også mærkeligt, fordi det har været en helt fantastisk tidslomme at være inde i, og måske nogle af de vigtigste timer, jeg har haft med mig selv. 800-900 km i sit eget selskab kan lyde utrolig kedeligt, men man kommer til at tænke over ufattelig mange ting, der pludselig falder på plads, og man finder ud af, hvad det er, man skal bruge den sidste del af ens liv til. Jeg havde virkelig brug for at lære mig selv at kende gennem denne her tur, og jeg tror, hvis man kan give sig selv en gave for livet, så er det at hive en måned ud af kalenderen. Det har været en meget rørende tur på mange måder. Både at den har været fysisk hård, men også psykisk hård. Jeg har virkelig været tyndslidt i perioder. Men det har været en fantastisk tur. Det er noget af det bedste og vigtigste, tror jeg, jeg nogensinde har gjort. Nu står jeg på en strand med store bølger for første gang efter tsunamien. For mig er savnet vandet.
der pludselig var blevet indbegrebet af noget farligt. Det var ret lækkert, og det var dejligt at komme herned. Og egentlig ikke tænke så meget på tsunamien, som at det var en lettelse at komme til vand og mærke brisen, føle sandet under tæerne, mærke de store bølger kaste en rundt. Så jeg føler mig utrolig klar til at leve videre nu. Det har egentlig ikke været så dyrt at tage på den her tur. Overnatningerne har været utrolig billige, nogle gange der er gratis. Maden har kostet under 60 kroner per dag. Så det er ikke økonomien, men friheden, der skal sætte grænsen for, om man gør det her eller ej. Det er den vigtigste rejse, jeg har været på meget længe. Det er den rejse, hvor jeg er kommet tættest på mig selv og tættest på nogle nye, fantastiske venner. Så hvis man går med tanker om at gå en Camino, så kan jeg absolut anbefale det. Independiente.